Jeg ved ikke, hvad du er. Eller hvad du er i stand til. Men mennesker er døde i dit nærvær. Og mennesker har fået et nyt liv i dit nærvær. Jeg tror, at du er død. Du håber måske. Jeg har bare et spørgsmål. Det var ikke så et spøgelse. Ona nije ta devojka koja se predstavlja. Ona ne donesi sreću. No, ti čisti džavo. Du er her, fordi du vil have hævn over mig. Jeg vil forsones med dig. Hvordan har du tænkt, at det skulle lade sig gøre?